Hej hej, og velkommen til elektroniktest. Jeg har lige modtaget et Corsair Vengeance K70 tastatur, som vi skal kigge lidt på. Og det er det første tastatur, som vi faktisk skal teste fra Corsair af. Og vi skal starte med at kigge på kassen her. Det er modellen med de blå keys i. Det er faktisk min foretrukne key. Så det er det, jeg er rigtig glad for at få lov til at prøve et med den her key. Som jeg lige har forstået, jeg har faktisk aldrig haft et Corsair-tastatur i hænderne før, men som jeg forstod det, så skulle det være en aluminiumsbase, det er lavet af, og så med tasterne sådan løftet fra hele tastaturet, det giver sådan en meget fed look. Hvis vi lige tager heroppe i toppen, så kan vi se, at det er blå keys her, og at der er baggrundslys i. Jeg ved ikke lige, om det er den røde baggrundslys, der er, det er det nok. Og så er der de her specielle taster med. Jeg tror nok det er nogle ekstra der er med, som man kan skifte ud, så de har den her røde overflade her. Hvilket egentlig ser meget godt ud, synes jeg. Lad os se. Her bagpå, der kan vi se lidt omkring de her forskellige ting her. Blandt andet så fortæller de om de her taster herovre, man kan skifte ud. De har også sådan en buet kant. Det ser vi også lige på, når vi får pakket dem ud. En anden ting, som det her tastatur også har, som jeg synes er rigtig fedt, det er media keys, den har heroppe. Det er kanon fedt. Det er helt tosset med. Lad os se. Jo, herhen jeg åbner det. Indtil nu, der har jeg brugt et Logitech G710 Plus, som egentlig har været meget glad for også, men det her brune taster, og der er altså noget mere til de her blå frem for de brune. Vi starter med at tage det hele ud her. Så kan vi lige få papkassen væk. Yes, vi lægger lige tastaturet herover, så starter vi lige med de ting der følger med her. Her der har vi de her taster, som jeg snakkede om, som der jo har den her sådan lidt buede kant på, dem der i hvert fald er herude, dem der er længst ude til højre og venstre, de har de her buede kanter her. Jeg ved ikke hvor godt det er for skriveoplevelsen herpå, men til gaming der er de sikkert ganske gode. Og hvad har vi? Der er AVSD, og så er der fra 1 til 6 i de her røde keys her. Så er der også sådan en børge her med til at tage knapperne med af. Så er der en håndledsstøtte, som der har sådan en gummiagtig overflade, og faktisk virker til at være ret solidt lavet med sådan en ekstra kant her. Det har jeg ikke set så mange andre der har. Der er mange af de her håndledsstøtter der godt kan virke lidt slasket og sådan noget. Så den glæder jeg mig også til at prøve at se hvordan den er. Så har vi noget hurtig gennemgang. Set up your keyboard. Quick start guide, noget her, det håber jeg ikke på, jeg har brug for. Men man kan jo blive overrasket her. Så skal vi have selve tastaturet ud. Og som jeg sagde, så har det her, den her metal. Jeg ved ikke lige om det er aluminium, eller det. Og det tror jeg faktisk det er. At det er aluminium. Og så har vi jo altså de her. Hvis jeg lige piller en taste af heroppe. Sådan der. Så kan vi se her, at det er den blå tast. Nu glæder jeg mig til at komme i gang med at bruge dem igen. Nu har man helt vendt sig til at køre med de brune i stedet for. Og det er jo noget, man vender sig til at køre med. Men jeg synes bare, at dem her, det er dem, jeg har været gladest for af dem alle sammen. Hvis vi lige starter fra en ende af, så kan vi starte med kablet her, som er ekstremt tykt, og
med noget sådan en rigtig stofsleeve ud over, sådan og virker rigtig kraftigt. Og der er altså, ja, der er en af dem, den bruges til selve tastaturet, og den anden bruges til den ekstra USB indgang, der er heromme bag i. Vi kan se der. Der er også noget BIOS indstillinger her bagpå. Det vil jeg lige skrive lidt om i artiklen, fordi jeg har faktisk ikke helt fundet ud af, hvad de er til endnu. Men det skriver jeg om nede i artiklen, så I kan fange det her til os. Så starter vi op fra toppen af med de her lys funktioner, den har. Der kan man skifte mellem de forskellige lysfunktioner og tænd og sluk for lyset. Så er der en Windows lock key her, og vi har de her medie keys herovre. Der er først en mute knap herovre. Vi har et volumehjul, stop og skift nummer frem og tilbage. Og så har vi en play og pause. Det er de her ekstra keys, der er herpå. Personligt så bruger jeg faktisk ikke flere end dem, så for mit vedkommende er det her jo ganske fint. Der er nogen, der bruger de her ekstra G-keys her, og der kan man altså vælge et andet analogisk, eller hvad hedder det, Corsairs tastatur, som der så har den funktion også. Men der er det her, det er sådan lidt mere til dem, der ikke bruger det. Nu fik vi lige sat lidt lys på, fordi jeg vil godt lige vise jer de her modes, den kan køre i. Kan vi lige sætte den her tast på igen her. Nu kan I se, lige nu der lyser de her game keys op. Vi har piltasterne hernede, og så har vi fra 1 til 6. Og så har vi VASD, som der lyser op. Og så kan man så ellers lave, så alle sammen de lyser. Så det er de to funktioner, man kan køre imellem. Og så kan man tænde og slukke for lyset også. Og der, hvad er der? 1, 2, 3. 3 lysniveauer er der herpå. Og de virker til at være sådan rimelig kraftige. Der er lidt af det nederste hernede i tasterne, der ikke er lyst op. Det ved jeg ikke, om man kan se. Men det er en man nok bedre at se om aftenen. At så er der lys i det hele her. Lad os se. Kan nok lige tage strømmen fra igen her, så jeg sidder og trykker på en masse. Noget af det, jeg også synes, der er fedt ved det her, det er, at vi har selvfølgelig de her vippe, nogen til at ændre vinklen på tastaturet. Man kan også løfte bunden hernede, så man simpelthen kan løfte hele tastaturet højere op fra bordet af, og så kan man sådan set også få det til at vippe sådan lidt mere bagover, hvis man hellere vil sidde og skrive sådan. Det skulle da ikke undre mig, at der er nogen, der synes, at det er rart at sidde og skrive sådan. Jeg kan lige prøve at lige håndledsstøtten på her. Sådan der. Den er faktisk rigtig godt ud, fordi den går lige ind over den kant, der er hernede i bunden. Og så sidder den der ellers. Det ser rigtig godt ud. Men den her overflade, som tastaturet det nu har, det er jo en metal-aluminiums overflade. Og den er det, der hedder eloxeret med farve, så det skulle gerne være sådan forholdsvis stærkt det her. Altså selvfølgelig kan man ikke bare sidde og rise ned i det, men det skulle gerne kunne holde farven sådan rimelig fornuftigt. Men jeg tror, det var det, jeg ville vise jer omkring det her. Så synes jeg, I skal gå ned i description og lige gå ind og se selve artiklen. Der kommer nok til at stå noget lidt mere info omkring det, der kommer også til at stå, hvad min endelige konklusion er om det, når jeg nu har brugt det her i nogle ugers tid. Tak fordi I kigger med, og husk at subscribe. Hej hej!